Efter at have ledt ihærdigt, men desværre uden held i sine aflagte gemakker, er Frank taget ud i den gode gamle, og i dette tilfælde hvide, danske natur, i håb om at finde, hvis ikke hvad han leder efter, så i hvert fald spor efter den globale opvarmning. Han står nu på en mark han selv har valgt at kalde Lars Tønskeds mark. Nu vil jeg sondere terrænet omkring Lars Tønskeds mark. Jeg må ud på de større områder. Jeg tror, jeg har fundet noget. Lidt ude i Vildnæsset, Lars Tønskeds mark og en snedynge. Og der er umiddelbart ikke noget tegn på den globale opvarmning. Jeg tror, jeg har ledt de forkerte steder, så jeg tror, jeg vil prøve at spørge nogle folk om, hvor den globale opvarmning er. Det var alt herfra. Tilbage til studiet. Okay, få mig op herfra. Hold kæft, det er koldt. Hvem var det egentlig idé, at jeg skulle graves ned?